Hej alle sammen, og velkommen tilbage til min YouTube-profil. Jeg hedder Anton, jeg ligner en eller anden form for TikTok-podcaster lige nu. Det beklager jeg, må jeg bare sige, men it do be like that sometimes. I hvert fald er du tunet ind til din foretrukne YouTube-anmelder Guy, hvor vi i dag skal lave en klassisk reaktion, faktisk. Fordi det er jo også bare noget, I har spurgt helt vildt meget. Og jeg tænkte, du har oplagt at dække den her nye single fra Mads. Mads, som jo, siden jeg anmeldte ham senest, jo har vist sig, altså jeg tror, jeg havde navngivet den seneste video, hvor jeg dækkede Mads noget med, han er den mest hypede rapper lige nu. Jeg har vist sig at leve op til alt den her hype, han jo har haft omkring sig. Jeg bliver jo ved med at bare lægge sådan over middel performances i alle mulige afskygninger, senest på det nyeste Noah Carter-album, og er bare sådan en af de der sådan åbenlyse talenter og store stjerner på den danske rap-himmel, som vi kommer til at, jeg er sikker på, at ligesom se hans karriere udvikle sig endnu mere om ganske kort tid. Han har en ny single her, den hedder Grim Verden. Jeg tænker, jeg vil give den et lyt for første gang sammen med jer. Der er vist også et projekt på vej, som jeg glæder mig til at høre. Naturligvis er det jo kun et lille års tid siden, vi fik albumet, vi ses, som jeg stadigvæk er, nogle sange stadig er i rotation. Titeltracket har jeg stadigvæk en del glæde af. Men i hvert fald havde jeg stor glæde af det album, når det kom ud. Og jeg er bare spændt på, hvad Mads kommer til os nu. Skal jeg hovedet i det, mand? God gammel reaktion her. Grim Verden. Den lyder sådan her. Lad os prøve. Okay. De sagde musik, det er ikke et arbejde, Mads. 5 år senere, nu kælderen blevet min arbejdsplads. Men det er en grim verden. Folk de sælger sjælen for lidt ekstra på deres tallerken. Dulmer deres problemer på en pille og glemmer al smerten. Jeg har ikke helt den tak. Ved ikke hvad du gjorde. Det koster slet ikke noget at smile. Hvorfor gå og være sur? Jeg ved jeg sagde det var for altid. Det er bare min signatur. Tænk du blev så kold før, var du varm ligesom en ørken. Og kæden hopper af, det vil være nemmere hvis du smør den. Det er uden at overdrive. Det er på grund af dig at de her linjer har været hårde at skrive. Smukke ting bliver dræbt. Okay. Helt sikkert. Grim verden fik vi her. Ja, altså den kan jeg selvfølgelig rigtig godt lide. Der er et eller andet for grinerne over Mads, sådan, og jeg har nævnt det også i den seneste Noah Carter-video, hvor sådan effektiv han er til at, sådan, at tilpasse sig sine omgivelser. Altså han er jo sådan en, på en mærkelig måde, sådan, der er en ekstrem sådan, professionalisme over den måde, han går til musikken på. Altså der er jo der er selvfølgelig også noget sådan artistisk sådan, råt sådan, talent her. Men der er også en disciplin, som er meget prisværdig, synes jeg. Og det kommer helt klart til udtryk på sådan en sang som den her, hvor vi har sådan en bossa nova, altså track her, ikke? Med den her sindssygt smukke, sensuelle spanske guitar, rytmiske guitar her, som jeg bare elsker. Og Bjørn og Robert Jenne fra produktionen her har et virkelig frugtbart samarbejde på det her beat, det kan jeg virkelig rigtig godt lide. Og jeg er bare så overrasket over sådan, hvordan han, uanset nærmest hvilken opgave, der skal løses, så løser han den. Og går så meget umage, er meget mit indtryk. Altså, der er mange, og jeg skider ikke sidde og nævne nogle navne, men der er jo mange rapper derude, og mange musikere i den her hiphop-genre, som ligesom gør ligesom, hvad der kræves af dem, eller sådan har en eller anden sådan, måske en lidt halvhjertet tilgang til det i meget tid, men Mads er altså perfektionistisk, lyder det som i hvert fald, når man hører sådan en track som det her. Den kan jeg virkelig godt lide. Jeg kan også godt lide de her vers, altså igen, Mads skriver ret godt, det er langt det meste af tiden. Første vers, hvor det ligesom handler om, han ligesom sådan der jo, det er sådan en state of mind, vi var lige tjekket ind hos Mads her, sådan i det hele taget, hvor han snakker om, at hans forældre ligesom er lidt, de var lidt nervøse til at starte med omkring hele den her musikerdrøm, som jo er sådan meget sådan en til en, sådan hvordan man forestiller sig, det er at gå i gang med sådan at jage sådan en slags drøm her, men nu kan de ligesom se, at det ligesom flasker sig for, og det kører ligesom med det der rap-liv, rap-stjerne-liv der, og det er meget fint, han lige tager med på den rejse der. Og så synger han også på omkvædet her, jeg synes, han slipper okay fra det, jeg synes, jeg har hørt ham synge bedre på nogle af sangene på debuten. Man synger meget godt her. Lidt anden måde, han bruger sin stemme på sang her, som jeg meget godt kan lide egentlig. Ja, der er noget disciplin over det der, som jeg er meget sådan fundre over. Jeg synes, det er fandme i orden, altså. Grim verden. Grim verden. Og hvorfor er den så grim, monstro? Nu prøver jeg lige at kigge lidt dybere her i her tekster her. Mm.
Altså vers 2 her, jo lidt i forlængelse af, hvad første vers handler om, hvor han sådan, måske på den her rap-drøm-rejse her, der har man ligesom været nødt til at takke nej til måske nogle relationer eller nogle muligheder, og for ligesom at sådan holde næsen i sporet, ikke? Det har ligesom på en eller anden måde givet ham, det er meget sådan stærk melankolsk følelse på det her, den her sang også. Og det er sikkert helt sikkert en følelse, man kunne sidde med efter, når man har været nødt til at træffe nogle af de her lidt svære valg, ikke? Ej, mega spændende. Jeg synes, den her sang er rigtig, rigtig god. Og det skal jo også lige siges igen, at jeg jo kender Mads sådan privat, sådan, uden at komme for meget detaljer, men jeg kender ham. Og det er selvfølgelig meget rart for jer at vide, når jeg skal sidde her og vurdere det. Men det, jeg synes, det er meget spændende, det må jeg bare sige. Ja, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Killer produktion her fra Robert Jenne og Bjørn. Virkelig frugtbart samarbejde, de har haft. Jeg håber, de har flere producer tænkt på det her kommende projekt fra Mads. Det lyder virkelig, virkelig nice. Det er sikkert et statement. Godt gået. God raps. God. Det hele kører. Robert Jenne og Bjørn har ekstremt frugtbart produktion. Jeg elsker også de der stryger. Altså det var sådan ekstremt veltempereret, sådan doseret til perfektion her følger. Jeg elskede meget, altså mange af de organiske elementer i den her produktion var bare super lækre, altså. Det er jo ikke sådan, at Bossa Nova sådan er helt fremmed fra den danske hiphop-scene. Hans Philip har også støbet sin tær i det på nogle af sine solo-ting, ikke, og sådan noget. Men det bare, det fungerer ekstremt godt her på den her skala, synes jeg. Det er meget... prisværdigt. Godt. Jeg har ikke så meget mere at sige om det her nummer her. Jeg glæder mig meget til at høre projektet. Hvad synes du om den her sang? Lad mig høre om dine tanker nede i kommentarfeltet. Hvis du om den her video kunne lide den, giv den et like, please. Skal vi lave flere reactions, eller vi er mere til de der lange anmeldelser, hvor jeg sidder og plaprer. Hvad synes I om det? Og så ses vi bare meget, meget snart igen. Ha' det rigtig godt indtil da. Peace out.